time to go home. Here we go. Har en afstand? 2 meter 61. 61. 2 meter 62. 2 meter 609. 600. Ja, så det. Okay. Og hvis der er 1 millimeter på det, så er det også. Hvorfor skal det sige så hårdt udtryk? Det er fordi vores kasse er tung. Nej. Hvor mange runder? Hvor mange runder? Har I brugt turn radius eller hvad? Nej, den er på 90. Hvor meget har I brugt turn radius? Det tror jeg ikke. Men 90 grader, og vi kører den 2 gange rundt, og det er kun på den her test, den har kørt 2 gange rundt. 90 grader, 90. Det ved jeg ikke. 90. Minus 90, stadig ikke til 2 gange højre. 2 gange, det er lidt sådan noget. Og det er kun til testen, der har gjort det, ellers har han kun gjort det en gang. Præstationsangst. Ja, det ved jeg. Kigger på mig. Ja. Ja, det er klart, det er fint så. Kigger fart på. Ja, bare. Highway to the danger zone. Så kommer det Danger Zone Ja. Classic. Yeah. Ja, det er tynde, de er altid mere dramatisk. Ja, det ser fint ud nogle gange. Det ved jeg ikke. Det er fordi, det stopper lidt. Alle de bumler der. Ja, der kommer et eller andet på dækket. Det er sådan På hjul. satser lige væk på mig. Here home, sweet home. Yes. Here.